Okay. Hey, jeg har set mange topics på GDK med, at folk de har problemer med varmen og FPS og bla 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 bla. Og så siger folk støvsug computeren, folk de gør det, og så i mange tilfælde så siger folk, at det ikke har hjulpet overhovedet. Og det er pudsigt, fordi jeg kan selv se, at det har en kæmpe forbedring for mig, hvis jeg efter et par måneder støvsuger min computer, så lige pludselig må man have en helt ny computer. Så jeg vil vise nu her, hvordan man støvsuger sin computer korrekt, fordi jeg tror selvfølgelig, at der mange af jer, der kan sagtens finde ud af det og sådan noget, ikke? Vi er jo nørder. Men jeg tror rigtig mange, de gør det forkert. Og der vil jeg vise, hvordan jeg mener, i hvert fald, hvordan man gør det korrekt. Så ja. Sørg for selvfølgelig at placere computeren på et sted, hvor du så nemt kan arbejde med det. Nu har jeg så her for 2 uger siden og sådan noget støvsuget min computer, så den er nok ret ren. Så det er ting nu. Så ja, men jeg viser bare, hvad princippet, så kan I selv regne ud, hvordan I vil gøre med sagt, som selvfølgelig ser anderledes ud. Så har jeg baseret på computer, fordi jeg nemt kan se tingene. Og det første jeg vil gøre, det var at få min CPU, eller GPU, der hedder grafikkort ud. Og så, lad være med at begynde at bare stikke, som jeg tror mange vil gøre, bare stikke, støvsugeren op i smasket på blæseren, og så bare lige støvsuge lidt, og så sige, jamen det sådan er det lavet. Derfor så tag den af, før nu tager jeg så ledningen, så den modtager ikke strøm, og så kan jeg tage den ud. Og så kan du se på, hvad det er forskellige. Mange af de nye, de har, sådan en, de har kun et lag, meget lille CPU blæser til grafikkort. Men min, den har i hvert fald 2 lag. Og meget tit, så skal du ned under, meget tit, så ligger der støv under blæseren på ladet under. Og det kan du altså ikke bare sådan lige fjerne, hvis bare lige at smaske støvsugeren op i. Derfor så tager du støvsugeren, og du skal sætte grafikkortet af, så tager du tænder støvsugeren. Og så gør du sådan her. Selvfølgelig at det siger du selv af. Det siger du selv, støvsuger bare støvsugeren, eller støvsuger bare indtil det er rent. Og så sætter du i igen. Ligesom selvfølgelig alle kan finde ud af, det er sgu ikke noget tricky ved at sætte et grafikkort i. Ja, det var så grafikkortet. Selvfølgelig hvis der er noget overskud med sådan støv rundt omkring, så få det lige støvsuget væk sådan fra motherboardet, så lige fra kabinettet, som jeg er sikker på folk vil gøre. Så nu vil jeg det kan godt være en fordel at tage den her af. Så sørg for at få den taget af, og man kan altid plukke den ud af motherboardet, det skal der ikke noget ved. Og så bare få den støvsuget ordentligt, virkelig få støvsugeren op i, blæseren. Ikke op i røven. Og så, CPU'en blæseren. Så sørg for at få den her taget af, fordi at der er en smule støv på selve blæseren, det har for det meste ikke den store betydning. Men det hernede, I kan allerede se, at der allerede begynder at samle sig en hel masse støv hernede på min. Men det hernede ved den her ved det her metal, som rent faktisk leder kulden jo ned til blæseren, eller CPU'en, som bliver forbundet med pasta, kølerpasta, som gør modstanden ikke er særlig stor. Og det er
den her, der skal, støvsuges ordentligt. Ikke bare at støvsuge den her. Selvfølgelig kan man også godt tage den her med, sådan så at den kan køre rundt ordentligt. Men det vigtigste er, den her, den bliver støvsuget. Det er mange, kunne jeg forestille mig, tit forglemt. Og ellers så kan du jo egentlig sådan set bare, så få taget den her ud, og så kigge lidt på den, og så lige rense den, støvsuge den. Det sørger for at få tingene ordentligt ud. Og så min næste projekt, det bliver at skille den her ad, som jeg er også sikker på, at mange af jer kan finde ud af. Skille, strømforsyningen ad, og støvsuge den.